Jamen, det har været fint. Dejligt at være tilbage. Ja, det kender du jo for 6 år heroppe, så. Men det har gået rigtig godt. Det var lidt ligesom at bare lige at, jeg vidste jo, hvor jeg skulle stille madpakken, ikke? Så ja, jeg kendte til det. Vi talte om det, kan jeg huske, inden du tog afsted deroppe, at det måske var en trup i en anden forfatning, end den du i hvert fald forlod sidst du var i Hjørring. Hvordan ser du på det nu, hvor du er tilbage og er i fuld gang? Ja, det er klart, den trup, jeg forlod, var virkelig stærk, og ja, vandt også mesterskabet der, det år, jeg forlod det. Man kan sige, jeg synes faktisk, potentialet i den her trup, jeg får samlet nu, er lige så stort. Det er klart, at der er nogle ting, der skal arbejdes med, og det potentiale får man ikke lige set over et, tror jeg, men forhåbentlig så, ja, så i løbet af den her sæson kan vi få bygget rigtig godt på, og så er jeg sikker på, at der er noget godt i vente. Skal det betyde, at I måske ikke skal være mestre i den her sæson? Nej, vi går efter at vinde mesterskabet. Altså det gør vi. Det er også ligesom, hvad skal man sige, det er en af de ting, jeg også gerne vil i forhold til at komme tilbage, det er at spille med omkring det og sådan noget. Om vi så er dygtige nok og også lige at, hvad skal man sige, de små marginaler, de går vores vej, jamen det er svært at sige, men vi vil i hvert fald arbejde stenhårdt på det hver eneste dag, at vi står tilbage, når sæsonen er over, og det er os, der er mester. Hvad skal der til for, at det er jer, der kan løbe pokalen til sommer? Man kan sige, at vi skal jo sørge for, at vi ikke får skader på vores profil, og vi skal sørge for, at vi som en enhed finder hurtigt sammen, og at vi som trup også får løftet bundniveauet, sådan at vi kan præstere solidt i alle kampe, for det er det, der skal til. Altså, nogle gange er det en 1-0 sejr på udebane nok, og det er sådan noget, som vi ikke må dumme os på nogle kampe, hvor vi måske har masser af overtag og sådan noget. Det tror jeg, vi kommer til at have med det hold, vi har. Men omvendt, altså fodbold kan spilles på mange måder, og ja, hvis vi skal være solide og have et højt bundniveau, så er jeg sikker på, at vi kan spille med om det helt til sidst og stå som mester. I har 2 point efter, eller 6 point efter de 2 første runder, og senest vandt I 2-0 over FC Nordsjælland, hvor du kom fra. Betyder det noget ekstra at slå dem, når man lige har forladt dem? Nej, det ved jeg ikke. Altså, jeg er selvfølgelig altid spændt på den kamp, fordi jeg synes, at Nordsjælland har et godt hold. Det var et fint hold, vi fik bygget op derovre. Hvor står de henne i forhold til os og sådan noget, fordi at det er måske lidt. De har flere spillere, der har spillet sammen, end vi lige havde. Og jeg ved, at ja, det er et hold i god form med masser af gode spillere. Så jeg havde forventet en intens kamp, og det blev det også. Altså, vi var glade for, at vi tog en 2-0 sejr, uden at vi egentlig sådan var super tilfreds med spillet. Det mente vi godt kunne være bedre, men omvendt så holder vi clean sheet, og det var, ja, det var altid dejligt. Nu tager I imod AB hjemme. De har ingen point, og I har som sagt 6 point. På papiret skal det jo være 3 point til jer. Bliver det så nemt? Det er lokal opgør, og det ved jeg ikke. Altså, vi mødte dem i en træningskamp, hvor vi vandt 3-0. Men jeg synes, de har gjort det fint. Altså, spiller tæt op med Nordsjælland og også med Brøndby resultatmæssigt. Så ja, vi går ind til den som alle andre kampe, altså forbereder så godt vi kan, og sørge for, at vi er tændt og klar, vi er på hjemmebane, og så tænker jeg også, at vi tager de 3 point.